Godmorgen Aarhus, og halløj derude i stuerne. I dag der skal vi altså kigge lidt på fisk i sæson, fordi noget af det vigtigste, når man arbejder med fisk, så er det hele tiden at fokusere på, hvad er i sæsonen lige i øjeblikket. Der får du som kunde på det første både den bedste kvalitet og den bedste pris på fisken. Og så er der altså mulighed for hele tiden, hele året rundt, aldrig at blive træt af at spise fisk, fordi der er så mange arter, der varierer hele tiden i sæsonen, alt efter sæsonen. Og der er jo sommersæsonen er stadig lidt over os, der er masser af lækre skaldyr, vi har stadig gode fede makraller. Men en fisk, som vi skal kigge lidt på, som vi ikke har i butikken hver evig eneste dag, men som du skal holde stærkt øje med, når den er her, det er altså denne flotte krabat. Det er det hedder en knorhane. Og knorhane er en af de fisk, som hvis du spørger mig, er noget af det bedste, vi har i Danmark. Det vil få enhver franskmand til at springe ud tidlig morgen i sengen, hvis han ser sådan en ligge på gulvet, og så skrige, halleluja, så skal vi have morgenmad. Det er altså en knorhane. Flot, flot, flot krabat. Den knorer, når den kommer over vandet. Det er derfor, den har navnet. Men sådan en fætter her, den har ikke altid lige udseendet masse, så der er mange, der er bange for, hvad skal man gøre ved sådan en fætter? Det vil jeg prøve at vise jer en gang. Der er mange måder at gøre det på. En af tingene er, at man kan tage den helt, lige få den renset. Men vi tager Frederik og Christian her, nærmest to identiske tvillinger, over på skærebordet, og så vil jeg prøve at vise jer to forskellige udskæringer og tilberedningsmetoder på sådan en knorhane. Ja tak. Det første, man kan gøre her, det er, hvis vi lige tager fat i Frederik en gang, så kan man tage den nemme version, og det er simpelthen at køre filet ned langs benene, sådan der. Så har man altså her allerede brugt en gang. Super, super flot stykke fisk. Utrolig godt smør på panden, salt og peber ovenpå. Man kan eventuelt lige vende den i romel, så steg den af kun på skinnesiden, lige i 10 sekunder til sidst på kødsiden. Fabelagtigt, meget, meget, meget god, fed, dejlig struktur, masser af smag. Men min yndlingsmåde at gøre det på, det er altså flået Christian her. Og der tager man simpelthen, og det får jeg selvfølgelig bare fiskehandleren til at hjælpe jer med. Lige skal jeg op, sådan der. En tur ned i nakken. Og så skal den altså lige en tur igennem flåmaskinen her. Sådan der. Så har man altså her. Prøv lige at se en gang. Fuldstændig fantastisk. Flot knorhane. Du har benet i midten, der er med til at give en masse smag. Og knorhanen er en af de fisk, som minder os lidt om at være lidt nede sydpå, når man får en lidt mere fast, saftig stykke fisk. Lige sørg for allerførst at få et par smørklatter lagt ned her i rygfinden, og så ellers så timian, rosmarin. Fyld den godt rundt om, så den er helt dækket ind i den her dejlige form for urter. Og så simpelthen kødsnor rundt om ind i ovnen, 160 grader, så skal den have lov til at bage ca. 25 minutter til en halv time, indtil kødet det kan nærmest glide af benene, som om var den smurt i olie. Det her, tag den nu, når den endelig er her. Det er altså verdensklasse fisk, og vi spiser fisk i sæsonen, og det er aller, aller bedst. Vi siger ja tak, halløj, tjøs.